Hej og velkommen til Dumme Lasnier. Han hed Benjamin Vastum Sniger. Okay. Eller hvornår skal I i seng? Hvornår skal I i seng? Prøv at skriv det i kommentaren, hvornår I skal i seng. Vi skal lige vide det. Og så skriv jeres navn op, hvor I bor, og jeres telefonnummer. Især pigerne. Ja, vi kommer til jer. Vi kommer til her. Ja, og klokken er 20. 29. Nej, vi venter med til 29. Fint. Så venter vi til 30. 20. Og vi taler ja, 20. Den er, altså, vi venter lige til 30. Ja. 20. 50. 20. Sådan, sådan 20-30. Og det er Halloween. Nej, det er Faste navn i morgen. faste dag. Ja, men der Nej, hold kæft. Hold nu. Boller vil jeg have det. I skal lige vide, at ham Benjamin Lasnier der, han har noget fedt hår. Nej, han er ikke lækker. Han tror har, lækker. ja, han tror lækker, men At han skal altså, har I lige set hans ansigt, mand? Er det som om han bruger bruncreme eller hvad? Og hej. Og Benjamin, hvis du ser det her, jeg bor i Esbjerg, Sønderrigs Tvillingernes Kvarter nummer 146. Ja, kom lige og voldtag. Du kommer bare. Ja, og jeg hedder Philip. Jeg bor i Skønnes Kvarter nummer 1. Kom og voldtag mig. Jeg ringer til min mor og slader ham. Det slader ham. Heller. Det eneste jeg vil have, det er dit tøj og dit hår. Fordi du Altså alt andet, det går, det er fucking grimt. Ja. Hvor der tror du nogensinde, du kommer i seng med nogen? Næppe. Det tror jeg. Det næste, du kommer sammen med. Det er en der bruger briller. Og så er det en dingse. Hun bumser mig. Bumser. Ja, og det bliver også en home. Shit. Og så, hvorfor er det, du hele tiden bider læben, og så skal vi lige det. Altså, du laver de der ask-me, altså på din måde. Ask-me. Og så tager du din tunge ud. Ja. Skal du til at brække dig, eller hvad? I det mindste, kan vi finde ud af at lave farver på det her, ikke også? Det er fordi, det kommer. Ja. Den gav jeg til dig. I det mindste kan vi finde ud af at downloade ting, ikke Lad også? din dumme. Din dumme lort. Næste gang vi hører fra dig, så slår vi dig ihjel. Det gør vi. Ja. Vi voldtager. også det. Men vi kommer og eftersøger din mors patter. Ja, vi skal lige have en lidt sjov med din mor. Ja. Vi ses. Det er en ordentlig god snak i sengen med din mor. Vi ses. Vi ses i YouTube.